Bibi! Ej, hvor skal jeg til tisse? Kan vi ikke lige gå hjem og tisse? Jo, det kan vi. Det er her, hvor Bibi blev væk. Efterlysning. Bibi blev sidst set på HS's toilet. Det er herinde. Ej, hvor uhyggeligt. Ja, og der dusør, hvis man finder hende. Men skal vi ikke bare gå ud alligevel? Hvordan gik det, som han kunne møde til festen? Jamen, han var ikke rigtig noget for mig. Ja, jeg har den stadig her. Ej, hvor godt. Ej, det var lukket, det ville lyde. Ja. Nu skete det igen.